Mama, take this badge off of me. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. Feels like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Feels like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Feels like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Mange tak. Det der med at være musiker på landevejen, så det var faktisk sådan, at de første år, jeg boede i Danmark, de første mange år, så arbejdede jeg næsten ikke med musik i selve Danmark, for jeg tog altid afsted. Jeg havde jobs i andre lande. Jeg tog til Sverige og Norge og Tyskland, og det var, mit år var simpelthen delt i to, fordi jeg havde en måned et sted, og så havde jeg en måned hjemme. Da min datter var lille, gik jeg faktisk glip af hendes første skridt og sådan nogle ting, fordi jeg var væk i Dresden og spillede, tror jeg. Og så kom jeg hjem, og mit liv var simpelthen et stort... det var i kufferten, simpelthen. Min kone var ved at være lidt træt af det, og jeg tror, det var også mærkeligt for barnet, fordi hun... det var lige pludselig kommer den her mand igen, ikke? Og så forsvinder han, og det blev simpelthen for smertefuldt. Det var en gang, hvor jeg skulle afsted, og det gjorde simpelthen for ondt. Så vi besluttede os for, at det er sidste gang. Så tager jeg ikke længere afsted på de der, hvor jeg er væk en måned. Nu skal jeg finde noget andet at lave. Om det skulle være noget ind i musikken eller uden for musikken, det vidste jeg ikke, men det viste sig faktisk, at det var, at man kunne blive fast musiker. Og selv om man havde sådan en fremmed baggrund, og ikke sådan umiddelbart repertoire nok, skulle man mene til at kunne lave det der, komme ud og spille til familiefester og så videre, så var jeg sådan opsat på at gøre det. Jeg læste mine lektier. Jeg vidste, at der var noget med, at der er nogle melodier, man skal kunne, fordi man skal kunne akkompagnere lejlighedssange. Så jeg gik simpelthen... det var sådan der, hvor man kunne komme sådan... starten af nullene der, hvor det var stadig sådan lidt dyrt med internet, fordi det var stadig sådan et opkaldsmodem og sådan ting. Men jeg brugte rigtig, rigtig mange timer på at støve det hele op. Finde tekster og finde noder, lytte til ting... simpelthen lure hele det der repertoire der. Så jeg endte med sådan en tyk mappe fyldt op med alle de der noder der. Så jeg var nok en af de eneste festmusikere, der sad og skulle sådan slå ting op i en kælder sort som kul. Nå ja, ikke sådan ting. Altså, hvorfor slår du det? Alle kender den jo. Jeg har ikke sådan lige haft den ind med modemælken. Så var, jeg synes, der var 10 gode år med som festmusiker. Hvor jeg kunne leve, jeg kunne bo hjemme og blive der og se mine børn vokse op og alt det der. Det er min søn Oscar på lidt tangenter og lidt vokal, og han vil synge en sang nu, tror jeg, som vi har øvet os på senere eller tidligere. Og det var noget med Kim Larsen. Skal vi ikke tage den der midt om natten? Midt om natten. Yep. Og 1, 2, 3, og... Midt
Nisserne kom, før vi ventede dem midt om natten. Så mig og min baby, vi var på den igen midt om natten. Vi kølede gas gennem vinduerne, så tårerne trillede i stuerne. Oh yeah, midt om natten. Det næste der skete, tør jeg ikke tænke på midt om natten. En fyr vi kaldte Spacey tog den ud i det blå midt om natten. Ramte gaden for en femte sal. Det er ikke vores skyld, han er bare billig galt, sagde stridserne midt om natten. Ud af klokken, den var cirka 3 midt om natten. Ja, men vi spurgte, hvor er det midt om natten. Nu glæder jeg mig til jeg bliver en gammel mand. Så får jeg nok et værelse med lys og med vand. Og der kommer stridsen, jeg vil næppe på besøg igen. Og så havde jeg et keyboard, der kunne spille det meste selv. Og man kunne vælge at tænde for en kontakt på det der keyboard og lade den bare næsten spille det hele selv. Og det ville jeg ikke. Jeg synes, det var... Min vej gennem musikken har været, det skal være levende musik. Man skal kunne sine ting. Man skal sætte sit eget præg på musikken og ikke bare sætte noget automatisk i spil. Så jeg gjorde det så minimalt, jeg kunne. Men jeg vidste også, at der skal være noget rytme, der skal være noget trommer og sådan ting. Så jeg tror, det var en rytmeboks i den der keyboard der, og så spillede jeg resten selv. Og jeg synes, det var okay, og det kunne jeg leve med i nogle år. Men der var simpelthen en dag for 5-6 år siden, hvor jeg simpelthen fået nok af det der. Jeg gider simpelthen ikke det der, den der maskine længere. Den kan ikke fylde noget. Jeg kan ikke bare sådan mærke tempoet og gå i gang med at spille. Jeg skal taste en tempo ind i den. Og hvis jeg tror altid, at et bestemt sang har den her rytme og det her tempo, så taster jeg den og sætter det i gang. Men nogle dage føles det for hurtigt, og andre dage føles det for langsomt, selvom det er sådan helt digitalt det samme tempo. Hvorfor det? Jamen det har at gøre med, at det ikke er levende musik, det er automatisk. Okay, så mit spørgsmål, mit store sådan filosofiske spørgsmål, det var, hvordan kommer man sådan udenom det der? Jeg er alene, jeg vil spille alene, jeg vil også spille med andre mennesker, men jeg skal lave rigtig meget, som er enmandsorkester. Hvordan bliver jeg sådan et rigtigt enmandsorkester? Hvor meget kan man egentlig, hvor meget kan kroppen og hjernen håndtere på en gang selv? Kan man virkelig multitaske? Er det muligt?
for en mand at multitaske. Og jeg har fået at vide, at det kan man ikke. Men det kan mænd ikke, det kan kvinder. Det synes jeg. Ja, så gik jeg faktisk i clinch med det der med at spille trommer med fødderne, samtidig med, at jeg spillede på tangenter. Og det var simpelthen det første. Så jeg havde mit store keyboard der, og jeg slukkede for alle de der automatiske ting, og så havde jeg en... jeg lavede nogle pedaler. Den ene pedal, den kunne spille på sådan en tamburin, og den anden pedal kunne spille på et sådan stompbox. Det var sådan en slags elektrisk stortrum, jeg fik lavet der. Så satte jeg også en lille trum op på den, og jeg byggede en pedal, som kunne spille lille trum med endnu en pedal. Så jeg havde tre pedaler, to til venstre fod og en til højre fod, og så brugte jeg simpelthen det der. Og det var et setup i flere elementer, som fyldte ret meget, og det tog lang tid at stille det op. Men det var de første sådan eksperimenter i at spille fuldstændig uden nogle kunstige hjælpemidler. Og ikke kun det ene instrument, så det er sådan flere instrumenter på en gang. Og jeg synes, det var interessant, fordi det er... Jeg har faktisk testet det her med en musiker, der var meget interesseret i mit setup, og som både er pianist og trommeslager. Og han siger, må jeg ikke lige prøve? Ja, vær så god, ikke? Så pianisten går i gang, og trommeslageren går i gang, og så snart pianisten og trommeslageren skal i gang på en gang, så går det ikke. Så det er lige præcis, hvad jeg opdagede dengang. Du er hverken trommeslager eller pianist, når du skal spille på den måde. Du er trommeslager eller pianist, eller klaverspillende trommeslager. Og det er noget andet. Det er faktisk, det er ikke et helt nyt instrument, men det er, du er på vej ind i en anden motorisk verden. Jeg har altid haft sådan meget travlhed i fødderne, mens jeg spiller, når jeg bare spiller klaver, for eksempel. Så jeg tænkte, nu skal jeg bruge det der til de der pedaler. Men så enkelt er det ikke. Fordi det der med, at man bare slår foden i gulvet, mens man spiller, det er ikke det samme som at spille med en stortrum. Der er noget med tiden, det tager for den der køle at slå skinnet og sådan nogle ting. Og en hi-hat eller en tamburin, det er noget, der skal slå i noget. Så man er faktisk nødt til at sådan kalibrere hele maskinen. Og så var det... Jeg fik bygget setup'et med den første sådan sammenbygget anlæg til at spille de her ting, sådan at de ikke skulle, sådan at tingene kunne samles lidt. Pedalerne kunne ligesom bygges ind i en kasse, og keyboardet kunne ligesom stå på den samme kasse. Fordi man skal også gå lidt op i, hvis man begynder at få ondt i nakken og ryggen og sådan ting, hvor tingene er, så skal man bygge det sådan, at det sidder ergonomisk. Så det var også noget, der spillede en rolle der. Så byggede jeg tingene sammen. Men det andet aspekt af arbejdet var ikke nødvendigvis alt det der byggeri udenfor, men inden for kroppen og inden i hovedet. Hvad skal man selv? Man skal møde teknologi. Det er low-tech, men det er stadig en slags teknologi. Det er stadig en udfordring at få den fod og den fod til at arbejde med hinanden, og den her hånd og den der hånd og på tværs. Så det var lige så meget et spørgsmål om at bygge noget i kroppen og stole på det, når jeg kommer ud og spiller, som gradvist kommer. Samtidig med alt det der, så havde jeg også planer om, at jeg ville tage ud på gaden og spille. Det er ikke særlig mange pianister, der laver sådan gademusik, for klaveret er, og almindelig keyboard, det er for stort. Folk, der står på gaden, de står med en guitar eller måske en harmonika. Jeg spiller også harmonika, så det var sjovt nok, men jeg savnede et eller andet sted, at jeg kunne komme ud med det hele sådan enmandsorkester sat op der med trommer og tangenter og spille det hele. Så et af de første anlæg, jeg byggede, var simpelthen et anlæg på hjul, hvor jeg kunne tage det hele med ud på gaden og spille. Og det har jeg lavet flere udgaver af efterhånden, hvor den sidste er en, som kan komme bag min cykel, og så kan komme ud på gaden, der er en generator, så jeg kan få strøm. No.
to sit in the government yard, the train station, observing all the hypocrites, the people we meet, good friends we found, good friends we lost along the way. Can see your future, but can't see your past. Så det var det der med, med hjemmebyg. Det blev nogle løsninger, som gør det muligt at spille flere instrumenter på en gang. Som ikke kun kræver, at kroppen kan, og ikke kun kræver, at tingene er sådan placeret ergonomisk, men også at de har en størrelse, som, hvor det kan lade sig gøre. At man sidder sådan, at man kan, at man kan holde det ud. Og hvis man oven i købet skal ud ned ad trappen fra første sal her og ned i byen med et eller andet, så skal det være hjul på. Det skal være til at kunne stille op et eller andet sted, og så skal man måske have en højtaler med, hvis det er på strøm. Så skal man have en generator, hvis man ikke har strøm et andet sted fra. Så gradvist har jeg sådan lavet min egen niche inden for at spille, hvor jeg tager noget fra sådan en helt gammeldags tanke, sådan troubadouren, enmandsorkestret, som er lidt småkomisk et eller andet sted. Ikke? Det er det der, man ser det for sig med stortrumporten og måske en eller anden sådan nogle bjælder på skoene og et eller andet. Hvor mange ting kan man lave på en gang? Men hos mig er det faktisk en helt seriøs tanke. Jeg synes, at når jeg kommer ud og skal spille alene, det skal svinge, det skal være god. Det skal ikke være en billig udgave af en firmandsorkester. Det skal være en mand, der kan på en eller anden måde lave illusionen om, at der er en firmandsorkester. Men det skal i hvert fald svinge så godt som et firmandsorkester. Så det var, hvad jeg ville med det. Og så er det på en måde meget, meget low-tech, fordi jeg bygger mine pedaler selv. Jeg bygger kassen og de der ting, så går jeg ud og køber sådan nogle reolelementer og sådan ting, så jeg sætte tingene på. Så der er sådan et low-tech element, der handler om at måle, hvor skal tingene være, og hvad skal jeg slå, og det skal slås i noget. Men det er også noget high-tech, fordi jeg skal spille på nogle tangenter. Og hvis man vil have sådan gode lyd ud af tangenter, så skal man faktisk bruge noget teknologi. Og det er sådan en rimelig moderne teknologi, hvor man kan spille på sådan nogle helt små tangenter. Sådan nogle keyboards, som man kan sætte til over USB-forbindelse til computer og ting og sager. Det er kun de instrumenter, som er små og lette nok til, at man kan have dem med under armen eller med i sådan en vogn, som man træder ud på gaden. Så det kan ikke være de helt store instrumenter, der er sådan halvanden meter lang. Det skal være sådan helt små ting. Og det giver endnu nogle udfordringer. Så det er sådan lidt møde mellem nogle low-tech og nogle high-tech løsninger for at kunne... jeg har ikke sådan tænkt på det som at sådan modernisere det der med at være enmandsorkester. Fordi på en måde er det ikke at modernisere noget. Det er næsten at gå baglæns. Det er sådan, men det er i hvert fald at udvikle tanken om at være enmandsorkester for at genfinde noget af det gode fra det gamle med hjælp af noget af det nye. Plus at jeg kan gøre et eller andet, hvor jeg savner noget. Som sagt, jeg havde tre pedaler og kun to fødder. Så jeg har sådan gået i lang tid og tænkt, ja, hvordan kan jeg kombinere de der tre ting der, selvom jeg har tre pedaler og tre ting, der skal ske, hvordan kan jeg, og kun to fødder, hvad gør jeg så? Det er simpelthen ikke en mulighed at sætte noget automat til.
Det skal ikke være noget automatisk løsning. Der findes looping, og der findes andre måder at gøre tingene kunstigt på, men så er man fanget i den der i den der zone igen, hvor det er, selvom man selv har sat det i gang, er det ikke længere en selv. Det skal være her og nu, det er real time. Hvordan kan jeg gøre det? Og sådan nogle gåder har jeg ikke svar på endnu. Men jeg har hele tiden et antenne ud. Jeg er altid interesseret i, hvad gør andre? Jeg kan lige få øje på et eller andet en gang imellem, hvor jeg tænker, ah ja, det var en løsning. Jeg har et setup, hvor jeg har bygget en stor tromme, en elektrisk stor tromme. Jeg har sådan en fritstående pedal, som jeg bruger til det der. Et eller andet sted så jeg noget, hvor jeg tænkte, at jeg bygger selve boksen og pedalen med boksen. Så det er en boks med en indbygget pedal. Hvorfor ikke? Og så klappes det hele sammen. Så det der kan spare på den tid, det tager at stille det hele op. Det er kun godt. Så der har sådan været nogle små innovationer, der er kommet, fordi jeg bare har vågnet med tanken om, at nu skal de to ting, der er bygget sammen. Andre gange har det været, fordi jeg har set noget, som en anden laver. Og det kunne være noget fra en helt tredje verden. Det har måske ikke noget med musik at gøre, hvor jeg tænker, det er en teknisk løsning, som ser godt ud. Det tror jeg lige, jeg kan snuppe og anvende til noget. Så der er lidt af en form for sådan en opfinder aspekt ved det. Tag mig med til et drømmeland, der hvor man kan drømme. Tag mig med i verdens slum, der hvor man kan lomme. Tag mig med til Joanna, tag mig med. Hvis det er der, hvor man ikke bare skal passe sig selv. Tag mig med i den store hav, der hvor man kan svømme. Tag mig med ud i stor luft, der hvor man kan svæve. Tag mig med til Joanna, tag mig med. Hvis det er der, hvor man ikke bare skal passe sig selv. Tag mig ud i den grønne skov, der hvor man kan svømme. Tag mig med i der hvor man kan jage. Tag mig med til Joanna, tag mig med. Hvis det er der, hvor man ikke bare skal passe sig selv. Joanna, tag mig med. Hvis det er der, hvor man ikke bare skal passe sig selv. Man har sådan et konventionelt spillemand på trommesæt med et par trommestikker, eller whiskers, ikke? Og så har man to fødder og to hænder. Hvad gør man nu, når man har nogle tangenter med? Men alligevel, hvis slår på en tromme med en eller anden, så har jeg for eksempel bundet sådan whiskers og trommestik sammen, så jeg har begge to i en hånd, og den kan jeg lige tage op og slå lidt med og bruge i kombination af de to ting. Og det faktisk har løst et problem, som jeg tror mange trommeslager har, fordi man vil gerne skifte hele tiden mellem stikker og whiskers, og det der med at binde dem sammen, så har man i hvert fald begge to til samme sted, i hvert fald til den måde, jeg skal bruge det på. Så det er noget med at give sig lov til at bryde en regel, for det bryder med så mange ting. Jeg har sagt det der til trommeslager, de siger, det kan man ikke, for det kan man ikke spille ordentligt. Det er sådan et trommespil, det er noget med at stikkene skal kunne det her, ikke? Og især hvis man er faglært fra militæret og sådan noget, så er det en rigtig måde at spille trommer på, ikke? Så man spiller ikke lille tromme med en whiskers der er bygget sammen med en trommestik. Det er vægtende forkert og sådan ting. Jamen okay, men jeg er enmandsorkester, jeg snyder. Det er snyd, alt hvad jeg laver. Og det der med at give sig lov til at snyde,
Ja, giraf, så jeg siger, det er ikke rigtigt det der. Det er ikke sådan, det skal være. Sådan, nej, men luk øjnene. Ikke? Hvordan lyder det? Okay, det kan noget. Så den der med high-tech og low-tech og brudreglene, altid tænk, kan man sige, og tænk i en anden retning. Og nogle gange er man nødt til at ligesom skue den lidt tilbage, hvor man, for det virker ikke. Der kan være nogle eksperimenter, som overhovedet ikke bliver sådan noget. Det var simpelthen for langt ud. Men andre gange giver det på dig, og så har man noget, der virker i den overordnede struktur, og bliver normalt. Og så glemmer jeg næsten fuldstændig, at jeg engang har bare siddet og spillet klaver. For nu er det så meget andet, der foregår. Det er blevet normalt. Når jeg sidder og spiller klaver, så er det sådan, altså, hvad skal fødderne lave? Ikke? Det er næsten en hel masse energi, der går til spil. Ikke? Så jeg skal næsten stoppe i gulvet, fordi det er stort som fødderne der. Ikke? Og det er næsten... Det er næsten synd, hvis jeg ikke har min hi-hat på den anden fod, fordi det er blevet sådan en stor del af det. Og så var der guitarerne, og det var sådan en sideløbende ting at bygge guitarer. Og det handlede faktisk om, at jeg har altid været interesseret i at spille tingene selv. Jeg har komponeret min egen musik i mange, mange år, og jeg har indspillet. Vi sidder i mit hjemmestudie her, hvor jeg har indspillet masser af min egen musik. Og jeg kan lige spille tingene selv. Jeg kan selvfølgelig også få nogle venner til at komme ind, og det gør jeg en gang imellem til at spille nogle ting, og jeg kan selvfølgelig også høre nogle andre musikere til at spille. Men time is money, det koster. Og det der med at kunne tingene selv, så har man også masser af tid til at lave det, ligesom man gerne vil. Jeg kan lave 25 takes på et instrument, som jeg ikke sådan helt mestrer, men forhåbentlig i løbet af det der, jeg klister det sammen, og så har jeg fået det, jeg gerne vil have. Som jeg måske ikke vidste i starten der. Så jeg har altid sådan taget instrumenter op. Udover tangenter, så har jeg prøvet at spille trommer, og jeg har spillet bas, og jeg har prøvet at spille guitar. When you make that California trip, well, get your kicks on Route 66. Well, get your kicks on Route 66. Well, get your kicks on Route 66. Tak.